Sammenhængen mellem en kugle og en kube. Hvis du har diameteren i en kugle, så kan du finde ud af kubens sidelængder, da de er det samme som diameteren. En kugles rumfang regnes ud ved 4/3 gange pi gange radius i tredje. Hvis kuglens radius er 2,5, så bliver det 4/3 gange pi gange 2,5 i tredje, lige med 65 kubikcentimeter. Ifølge formelsamling fylder en kegle 1/3 af en tilsvarende cylinder. Det her er en cylinder. Det her er en kegle. Nu undersøger vi, om en kegle kan være 3 gange inde i en cylinder. Vores matematiske udregning går på disse geometriske figurer. Cylinderen fylder 33,1. Keglen fylder 14,3. Hvis vi ganger 14,3 med 3, giver det 43,1. Holder vores matematiske udregning nu stik? Det undersøger vi nu i virkeligheden. Og nu demonstrerer vi, om vi kan gøre det i virkeligheden. Rumfanget for en kegle er 1/3 af rumfanget af en cylinder. Det kan man se på formlen, ved at formlen på en kegles rumfang er det samme som formlen på en cylinders rumfang. Man ganger det med 1/3. Der vil være 3 gange pyramidens indhold i kassen. Det er lige meget, hvordan pyramiden ser ud.